Og vi kunne jo begynde på parkeringspladsen på Døvlingvej, og så er vi i den sydligste del af Herning Kommune, lige klods op af Nationalpark Skjern Å. Fordi her begynder skovsnoen. Vores kulturvejleder i dag er billedkunstner René Schmidt. Goddag, René. Hej. Altså, 60 samtidskunstnere har placeret værker langs en rute, som er cirka 3 km lang, og så er vi ude i den frie natur. Kunne det være en hver skov, eller er det her en særlig skov? Ja, det er i hvert fald en særlig skov, fordi den er beplantet, men sådan ret specielt, fordi nu er næsten alle skove i Danmark er jo beplantet. Alt er jo kultur i Danmark. Men den er sådan, ham der plantede den engang, han har plantet helt vildt nok. Så der er ligesom en milliard forskellige træsorter. Og så har vi fjernet alle skovveje, og så har vi lavet en lille bitte sti rundt i skoven. Mm. Og så er alle de der meget forskellige kunstværker placeret i skoven. Prøv at forklare, hvad sker der, når man som gæst går derud og møder kunsten ude i naturen? Der er jo hverken plancher eller åbningstider. Ja, der er ingenting, men alt er der hele tiden. Og der kommer noget til hele tiden. Der står ting op på parkeringspladsen, som ikke er sat op endnu. Så det sådan, udvikler sig hele tiden. Altså det der kunstnord, det bruger vi ikke ret meget. Nej. Altså, vi har en masse forskellige ting ude i skoven. Mm. Altså, vi har en 12 meter lang sno, som man kan gå ind i. Vi har en bille af metal, der er 4 meter høj. Vi har en papkasse, hvor der sidder to små 8-årige børn inde i og kigger ud af. Dem tager I forhåbentlig ind i varmen en gang imellem? Nej, de står der også nu, mens vi taler. Så har vi, du ved, fire bogstaver i mursten, som er 6 meter høje, hvor der står noget. Så har vi en bil med en kæmpe stor sten i. Og et kæmpe stort hul i jorden, hvor der kommer en masse farver op af. Et hul, ja, i jorden, som man kan stå og kigge ned i. Men René, naturen er jo ligeglad med, at der står et værk. Altså, jeg mener, hvis en gren nu skal vokse frem, så gør den det jo. Hvad sker der så med kunstværkerne? Ja, vi har nogen, der blev ramt under stormen Bodil. Og træerne, de ligger stadigvæk. Og så kan man jo også sige, at det har jo noget med tid at gøre, fordi træer, de vokser meget langsomt. Så jeg tror ikke, de ender sig, at der er noget. De flytter, de kan godt flytte så et par betonklodser på et par ton, jo. Men altså, vi sætter noget op, og så ser vi, hvad der sker. Og så har vi også en kirkegård, hvor det ligesom er meningen, tingene er ved at dø allerede. Altså, og de ting, jeg snakker om, mange af dem er skulpturer, ikke? Uh-huh. Ja, der er ikke så mange oliemalerier. Ja, der er nogle billeder også, og der har også været nogle performance, nogle lydting og alt muligt. Ja. Men det skal helst kunne holde til lidt regn og lidt sne og lidt slud, går jeg ud fra. Ja, noget af det, og noget af det kan jeg overhovedet ikke. Noget af det går jeg i gang med at fordærve med det samme. Og det er en del af det, at det skal fordærve? Ja. Og lige nu er det jo sådan, eller har i hvert fald været i weekenden, sådan lidt halvvådt, halvkoldt, barsk vejr. Ja, kommer der folk og ser på alle tingene i vinterhalvåret? Der er folk hele tiden. Nu står jeg ikke dernede lige nu, men altså, der er altid nogen. Og der er alle mulige mærkelige mennesker. Jeg vil sige, at de fleste af dem er ikke nogen, du vil se på et kunstmuseum. Og det tror jeg er fordi, at det ligesom er en skov, hvor vi alle sammen er gæster i. Både de besøgende og de her objekter, de her skulpturer, kunstværker kan vi godt kalde dem. Så vi er ligesom alle sammen gæster. Og det er sådan, har virket som om, det er sådan en ret fedt måde at mødes på. Og mig og Søren, vi har jo bare ligesom lavet det. Og nu er det ligesom så meget, og nu kan vi ikke rigtig stoppe igen. Så vi gemmer jo ikke noget væk. Vi har jo ikke nogen magasiner. Alt kommer bare op. Det bliver mere og mere fortættet og mere og mere rodet. Og så må folk ligesom selv finde rundt i det. Og det tror jeg, folk også kan ret lide. Ja. Et åbent museum med måske 10.000 besøgende her i år? Ja, det er ikke et museum.
Nej. Altså, undskyld. fordi, ja, vi, altså... Det er lige det, ved, det ikke altså, er. Ja, det vil sige, vi skal jo ikke passe på tingene. Med mindre at kunstnere har en eller anden plan for, hvad vi skal gøre med det, så får tingene bare lov til at falde i sig selv. Mm. Så der er ligesom, der er de her ting, og så er der skoven. Og så klarer de ligesom resten. Ja, ja. Og der er ingen formidling. Nej. De fortæller ikke, hvad man skal mene om det, eller hvad. Ja. Du ved. Altså, så har vi en hjemmeside, hvor der står alt. Men det er mere, hvad kunstneren har gjort, ja, og man kan følge med i, hvordan tingene er lavet og sådan noget, hva'? Jamen, så tak. Vi har ligesom det. Tak skal du have, René Schmidt, for at fortælle okay. om det. Vi skal lige flytte os for en radioavis lige om lidt. Og vi kan jo sige, at det er åbent hele tiden, og der er ikke nogen ende på det. Så man kan bare komme afsted og se Skovsnogen Artspace. Og det var lige ved